Boop. Ej, fuck, det er fordi, jeg har glemt mit kamerastativ holder. Så jeg stiller den sådan ovenpå, mega risky. Sådan. Yeah. Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage. Inden den her video starter, skal jeg lige fortælle jer, at den er præsenteret og betalt af Naked. Plus, der fremkommer også reklame for Depend Cosmetics. Noget, som I måske har lagt mærke til, det er, at jeg har fået klippet og farvet mit hår. Jeg har fået det klippet helt kort, og så har jeg det fået lysnet og fået lidt pandehår. Ej, det er ikke pandehår, jeg ved ikke, hvad det er. Det er jeg mega glad for. Jeg havde overvejet det i virkelig lang tid, og så til sidst, så gjorde jeg det bare, fordi jeg tænkte sådan, jeg vil gerne prøve noget nyt. Ja. Det er jeg rigtig glad for, det vil jeg bare lige sige, fordi jeg har ikke vist det på kanalen endnu. Ja, det er sådan, at jeg har lavet et naked haul til jer, fordi at, ja, jeg synes egentlig bare, at de har nogle pisse fede items her for tiden. Jeg har været inde og search lidt around. Så jeg har mixet en lille haul sammen, hvor at jeg har stylet de forskellige ting. Jeg har en rabatkode til jer på hele 30%, og det er massen 30. Og koden kan bruges fra den 25. november helt til den 2. december. Så det er da bare med at gå ind og shoppe amok. I mit haul der har jeg lidt vist, hvordan jeg styler de forskellige items. Blandt andet den her sweater. Nu hvor det jo også er begyndt at blive vinter. Vi er i hvert fald slutningen af efteråret. Så jeg synes bare, at vi skal se at komme i gang. Den her video sammen, så er der også lidt mere indhold til jer. Jeg var blevet inviteret til Stockholm af Depend Cosmetics. Og hvis I ikke ved, hvad Depend er, så er det, ikke, man kan huske de der små neglelakker, man kan købe i Matas. Men de har også begyndt at lave øjenbrynsting og vipper. Og det var derfor, at jeg ville blive inviteret til et event i Sverige. Fordi at der er en, der hedder Marcel, som ligesom har lavet en collaboration med dem og lavet sine egne vipper. Altså sådan falske øjenvipper, man tager på. Så det sagde jeg ja til. Jeg var afsted med 5 andre. Og det var blandt andet Depends PR-manager Stephanie. Og så var jeg også afsted med Melissa Benson, Katrine Regnbue, Saline Simon og Nilla. Og det var en vild fed tur. Det kan I se i vloggen. Men den vlog kommer egentlig her. Hey guys, i dag der skal jeg til Stockholm med Depend. Jeg sidder her og spiser lidt pizza. Den er så allerede spist nu. Melissa, Trine, og Stephanie og Celine og Nilla. Vi sidder lige i lufthavnen og får noget mad. Jeg glæder mig. Vi skal flyve her om halv time. Så det bliver spændende. Nu har vi spist og lige siddet lidt, og nu er vi på vej hen til vores gate. Fordi ja, vi skal snart flyve. Lige nu der sidder vi i flyet. Vi flyver med Norwegian. Damerne. Jeg er bare heldig, jeg sidder ved vinduet med disse tænder. Hvorfor er du så heldig? Fordi jeg sidder sammen med dig. Ja, jeg tror det er lortevejr. Jeg håber, det er lidt bedre i Stockholm. Klokken den er 2:15, og nu flyver vi, så ses på den anden side. Nu! Nu
er vi landet i Stockholm, og vi står lige og venter på, at vores bagage kommer, fordi ja, selvom det bare er en overnatning, så har vi jo tøj og makeup og alt muligt, så ja. Masser af makeup, det er rigtigt. Største delen af vlogs er seriøst, hvor man prøver at fokusere på sit eget ansigt, og så står man bare og venter. Vi er Melissa og jeg, vi kan ikke så godt lide sund mad. I hvert fald, det gider ikke fokusere på, hvor f*** det. Vi er kommet til Stockholm, der er vildt pænt. Det minder sådan lidt om Danmark, men alligevel ikke helt. Okay, så det her er vores hotel Scandic, og der er rigtig julestemning her. Vi er lige ankommet til hotellet. Jeg låste mig faktisk ude, så jeg skulle nok have et nyt kort, og vi havde lige været nede i reception. Det var virkelig pinligt. Men i hvert fald, hvis jeg skal vise jer sådan rundt, så vil jeg lige gøre det. Det her, det er døren, man kommer ind. Og så har jeg lige et lille toilet. Jeg synes faktisk, det er meget pænt. Der var ved at falde over den her. Man kunne ikke se den af der, når der skulle ind. Jeg synes faktisk, det er meget pænt. Man kunne tage et flot billede her. Og så har jeg sådan min seng her. Og ja, spejl her. Jeg har det så varmt. Vi har alle fået vores eget værelse, så jeg skal bare sove her i løbet af natten. Planen er, at vi skal alle sammen gøre os klar på Niels' værelse. Og så skal vi egentlig bare til event, så det glæder mig virkelig meget til. Nu skal jeg bare lige pakke lidt ud og sådan noget der. Så det her, det er mit outfit. Jeg skal have en top på fra Monki. Og mine Ganni-bukser. Og så en blazer, som er fra Naked. Og det er Emilie Brittings kollektion. Okay, så jeg har lige været inde og gøre mig klar. Outfit og makeup. Men ja, jeg er selv meget tilfreds med det. Så vi har lige fået taget gruppebilleder. Nå. Vi er lige kommet ned i loungen, og vi får lige noget champagne og nogle nødder, inden vi skal ud af. Cheers. Så helt ærligt. Wow, et lys der. Vi har hoppet i en taxa for at køre hen til det sted, hvor vi skal være. Jeg føler, det er sådan en celebrity-taxa, det her. Ja, nemlig. Vi er sådan lidt Kardashians, okay? Ja, jeg føler mig lidt Kardashian. Jeg har i hvert fald nærmest en øde. Det er ret dejligt. Men vi er i hvert fald kommet til eventet. Det er et vildt fedt sted. Det er sådan noget i en kælder, men det er sådan en restaurant-club-ish. Ja, som sagt, så er det ham her, Marcel, som har lavet en collaboration med The Pen. Så han har lavet sådan nogle her eyelashes, og det er derfor, vi er her. Nu skal vi bare gå lidt rundt, og så tror jeg, at træretter skal lyse snart. Så står bare og griner. Det er lige så meget, du gentager det, og så kan du ikke gøre det igen, så 3, 2, 25 gange. Yeah. Vi er lige hoppet ud på toilettet, og det er da helt vanvittigt. Det er fuldstændig hul om hejhus. Og så er der sådan nogle lidt... Man ved ikke, ja, hvad jeg skal sige. Lidt, hvis I kan se, hvad det er. Måske I bedre kan fornemme det, hvis jeg viser det her. Vi har tagit med, hur många influencers tog vi med från Danmark? Några stycken i alla fall, så att vinka lite! Lige nu der sidder vi, og vi har lige fået hovedretten. Okay, så vi har lige fået vores hovedret. Hvad er det hedder? Entrecote. Skal vi ikke lige lave en skål? Og så nogle gange så råber alle. Ja! Og så er vi bare sådan, ja! Nå!
Det har været så hyggeligt i aften. Det er helt vildt. Jeg er rigtig fuld. Jeg har drukket rødvin hele aftenen. Vi fryser fucking meget. Jeg fryser overhovedet ikke. Jeg har det fucking dejligt. Jeg har det så skønt. Jeg har det dejligt på tur. Den der taxa må godt bare komme. Er han okay? Ej, jeg har den der blændet. Jeg ved det ikke. Jeg hørte en anden brække på toilettet, da jeg var ude på toilettet. Nej. Mega smart kamera. Ej, hvad er du sagde? Men han tog tænkt på. Man får altid chok, at du kan se sig selv. Ej, hvad er jeg egentlig sammen? Kender til det. Shit. Jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg filmede noget i går. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst filmede i går. Jeg tror, det var da vi sad ved bordet. Men i hvert fald, jeg blev ringet efter en taxa. Jeg er bare så træt. Altså, jeg er ikke vant til at være ude. Jeg er aldrig ude. Jeg havde drukket en halv drink, og jeg kunne allerede mærke, det sad lige her. Jeg havde lige sådan 10 minutter, hvor jeg var godt kørende, ikke? Eller sådan der, hvor den var lækker, den drink. Men så satte den sig ellers bare her, og så blev jeg bare mere og mere træt. Og det samme var med Melissa. Så det var godt, jeg lige havde en at være træt med. Fordi nogle gange kan det fandme godt være sådan lidt, når man sidder der og er vildt træt og bare gerne vil sidde med sin telefon. Fordi man føler, altså man føler bare, at det er så kedeligt. Men det var sjovt. Og jeg fik også danset, som I så. Jeg kom hjem her på hotelværelsen. Så synes jeg bare, det var fucking creepy. Fordi det skal lige siges, at de andre, de bor, vi bor alle sammen på 5. sal. Men de andre, de bor sådan der helt nede i den anden ende. Og Katrine havde fortalt sådan noget med, at hun engang havde været på hotelværelsen. Så var der nogen, der sådan havde banket på om natten og sådan noget der. Så jeg var sådan lidt, fuck. Og jeg har også bare hørt Mørkeland med sådan noget hotel et eller andet. Og jeg føler sådan, at alle de andre, de bor helt nede i den anden ende. Og de bor sådan lige ved siden af hinanden, agtigt. Min alarm vækker mig her klokken 8. Jeg skal bare lige slå fra, så den ikke kommer igen. Ja. I hvert fald, jeg skal bare tisse sygt meget. Vi har sådan en gruppe, og der er nogen, der har det lidt dårligt. Ja, faktisk ikke så dårligt. Okay, nu skal jeg bare tisse og have tøj på. Yay, morgenmad. Vi har lige været nede og spise morgenmad, og jeg har lige fået pakket. Ja, det var ikke så meget, jeg havde med. Så nu skal jeg bare lige have min jakke på. Nu skal jeg bare ned og mødes med de andre. Nu er vi kommet ud i Stockholms Lufthavn, og vi er alle mega trætte. Vi skal lige tjekke ind, og så skal vi egentlig bare med flyveren hjem. Vi kommer i flyet, og vi står lige og venter på vores bagage. Og jeg er så træt, jeg skal bare hjem og se en film og slappe af og sove lidt. Fordi jeg skal til 18 års i aften. Så tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, at det kunne friske jeres eller lidt grå mandag op. Så hvis I kunne lide den, så giv et like. Og hvis I gerne vil have flere vlogs eller hauls eller et eller andet, så giv den også et like. Og så lad mig vide nede i kommentaren, hvad I ellers gerne vil se på min kanal. Så ja, vi ses egentlig bare i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!